Skal lige have trøjer, når man ikke kommer til dem? Ja, det er super. Er du okay? Ja. Der har jeg hørt noget, faktisk. Du har hørt noget? Ja. Okay. Jeg har hørt, at vi faktisk har en MD, hvor der danser ret godt. Ja. Er det rigtigt? Har du set det? Det kan godt være. Jeg har i hvert fald været vidne til, at der var en, der gav et okay gas. Ja. Hvem taler med ham? Mustafa Abdullah. Han gider bare ikke at danse. Han har givet danse utrolig godt. Ja, det gør han, når vi endelig har set det, så. Det har vi set, og få gange har vi set. Ja, men det er flot. Jeg taler om mus. Ja, kartoffelmus. Det har jeg hørt. Ja. Kartoffelmus, ja. Kartoffelmus. Ja. Ja. Han, det ved ikke, jeg ved ikke, om der er noget samme. Ja, samme. Hvad? Det er en anden, der faktisk godt kan danse lidt i omkring nogle gange. Så hiver han frem igen. Det er morfar. Morfar, han kunne godt lige at gå ud og... Men det er sådan mere disco-fever, er det ikke det? Han kører meget tilbage fra den tid. Jeg tænker jo, altså morfar og Trince, ikke, da de var i deres unge dage. Ej, er du sindssygt et grease-par, altså. Det, altså... Ej, men altså, det har været rent dirty. Der var jeg ikke engang født. Rent dirty dancing, det der. Han har simpelthen charmeret dem alle sammen. Han har, det vil jeg tage. Jeg er også inde i Momo, og han danser også godt. Momo kan godt danse. Og det er også meget i omklædningsrummet, når der bliver spillet lidt musik. Ja, det kan godt lide, hvis han er godt humør. Så over i hjørnet, der bliver lige danset lidt. Jeg ved ikke, om det er folkedanser nede fra Guinea, eller hvad det er, han danser. Men han danser også. Du mister for, det er lidt mere for Midtvest. Ja. Det er vild dans. Ja. Nej, jeg skal lige tænke. Jeg vil helst ikke nævne nogen navne her. Jeg kan ikke rigtig. Jeg kan heller ikke sådan tænke, at der er en, der sådan skiller sig ud. Nej. Der er ikke en, man lige tænker, at han skiller sig ud. Nej. Fat. Har du hørt ham? Ja, jeg har godt hørt ham, ja. Når han har ikke en tone i sig? Nej, det har han ikke. Det om, det er Nick, om det er Nick J, eller hvad er han fyrer i den? Ja. Han var før var han tidligere var han i skarp konkurrence med. Det jeg tror jeg stemmer er stadig overgang eller noget det der er ikke. Om han er altså gammel. Det, han har simpelthen ikke gerne tænkt han synger ikke godt. Det gør han altså ikke. Men han er til gengæld glad for det. Ja. Han er helt glad for at synge. Altså jeg kan være han både synger dårligt og ikke kan høre det. Jeg ved jo. Tror du ikke det lyder? Nej, han er ikke så god. Nej, det er han virkelig ikke. Den får han altså. Ja, han får den klart. Fake. Kan vi tale om, hvem der måske ikke er sådan helt vildt glad for sin bil? Det kan vi også. Ja. Det er fordi, vi har en på holdet, som han har haft en bil. Da han kom, havde han en fin bil og så videre, og så røg han over i en eller anden politibil, som han ikke rigtig ville være med til. Nu har han røget over i en eller anden, jeg tror det er noget, er den pink? Eller, er det noget Bordeaux, eller hvad? Lilla måske? Ja, jeg føler lilla. En lille lilla fin bil, ikke? Det er i hvert fald ikke spillemand, den her. Har han overhovedet en bil? Har du ikke set den? Den er lige så rød. Ja. Og, jeg tror, at kæresten har trumpet igennem det. Ja, det er ikke spillet. Det sjove er, når han kommer i den, enten så får han fruen til at køre sig ned i bilen, fordi han ikke vil ses i den. Eller også så parkerer han helt over på parkeringspladsen over ved tennisbanerne, fordi han ikke vil have, at vi skal se den. Og altså, når man er brite og går meget op i biler, så vil jeg sige, det er bare ikke bilen. Det er det altså ikke. Altså han ringer jo til mig stort set hver gang. Kommer du ikke lige at tage mig med? Altså, jamen, han vil ikke ned med den bil. Han skammer sig. Men han er heller ikke bleg for at nævne, at det er fruens bil. Nej. Men han har jo bare ikke nogen bil. Det er ikke hans. Han har en bil, så lige pludselig. Men det er han er nødt til at køre i nogle gange. Det er ikke hans. Så, ja. Martin Spilman får lige at clear. Ja, lad os bare sige, at han har klart den fedeste bil. Ja, shit, en dyb mand.